i 2050 er mere plastik i havet, end der er fisk. Så det er den situation, vi ser frem mod, hvis vi ikke gør noget. I 1962 blev der produceret 15 millioner ton plastik, og i 2014 blev der produceret 311 millioner ton plastik. De 26% bruges til emballage. Hvad er situationen pt. Med plastikaffald i havene? Der er udkommet en rapport for nogle år siden, som estimerer, at vi putter 8 millioner tons plastik i havet om året, og at det tal kun vil stige. Og det betyder, at fremtidsudsigterne, hvis vi ikke sætter ind nu, er ret uhyggelige for vores havmiljø og for vores liv som sådan. 62% af al den affald, der bliver fjernet fra havene, er plastik. En anden effekt af plastik, der bliver udledt til havet, det er specielt relevant, når vi snakker mikroplastik, altså små stykker plastik. Og det kan enten være store stykker plastik, en dunk eller et fiskenet, der er blevet nedbrudt til små stykker, eller plastik, der er udledt som små stykker, f.eks. fra tøjvask, når vi vasker vores syntetiske tøj, eller fra plastikstykker tilsat for eksempel det kan være sandblæsning, som er plastikblæsning, eller kosmetik og plejeprodukter, hvor der er små stykker plastik tilsat. Når de her små stykker plastik kommer ud i havet, så vil de tiltrække sig andre kemiske stoffer, som vi har udledt i miljøet, simpelthen fordi at overfladen tiltrækker de her stoffer. De vil helst ikke være opløst i vand, de vil hellere sidde på noget. Og nu er der så meget plastik, så sætter de sig på plastik. Og så skaber det en balance, så sætter det sig fast der. Men når det så bliver indtaget af f.eks. en musling, eller en fisk, eller måske endda zooplankton, så vil det komme ned i deres fordøjelsessystem. Og der er der ikke balance længere, og så vil de her stoffer slippe plastikpartiklen. Og de er så små, at de vil kunne blive optaget i dyrets fødevej, og altså blive en del af dyrets væv. Og det er jo det, vi spiser. Mange af de stoffer, som der findes i havet, som vi har set sætter sig på plastik, dem ved vi allerede har sundhedsskadelige effekter på mennesker. Den effekt har vi ikke mulighed for at måle endnu, men det er en af de effekter, som vi frygter, at den store plastikforurening med mikroplastik kan komme til at betyde. 2 australske surfere har lavet en seabin, som samler skrald i verdenshavene. Den har samme princip som en almindelig støvsuger. En turbine pumper vand ind igennem skraldespanden med et indbygget filter. Det betyder, at alle de store stykker plastik bliver opsamlet og kan derefter smides ud. Vandet bliver derefter pumpet ud i havet igen. Hvordan kan man formindske udslippet af plastaffald i havene? Der er rigtig mange gode initiativer i gang for at mindske plastaffaldet i havet. Det vigtigste er, at vi reducerer, hvor meget der kommer derud. Det kan vi gøre ved enten at have bedre indsamling af plastik, der hvor vi bruger det. Og det er blandt andet nogle lande, som nu har fået plastik som et materiale, men ikke har infrastrukturen til at genanvende det og til at indsamle det. Og der tænker jeg specielt på Asien, som har haft en rigtig stor befolkningstilvækst og har haft en rigtig stor levestandardsvækst. Og derfor har de også fået råd til flere produkter, og derfor er der mere plastik i deres dagligdag, men der er ikke infrastrukturen i de her lande til at håndtere det. Så der er et sted, man kan sætte ind der, simpelthen med en infrastruktur. Og der er det spændende at se, hvordan Indonesien er ved at udvikle en infrastruktur for plastikaffald, fordi de har slet ikke nogen. Og der kan de jo kigge til Vesten, hvad fungerer her, og hvad fungerer ikke, og så kan de starte på det bedste punkt. Så det følger vi rigtig meget med i. Det er også op til individet selv at stoppe den store plastforurening. Man skal f.eks. stoppe med at købe vand på flaske. Man skal huske at genbruge og sortere affald i forskellige kategorier. Det kan også være små ting, som at samle sit skrald op efter sig selv på stranden efter en lang varm sommerdag. I meget af vores tøj er der plastik i form af polyester og nylon. Stretch-funktionen i vores bukser er polyester og derfor plastik. Det er der mikroplast især kommer fra, men også fra kosmetikprodukter. Så hvis vi går ud og shopper på samme måde, som vi går ud og handler, og tænker over, hvad der er i de produkter, vi køber, så kan vi reducere plastikaffaldet i både havene, men også på resten af planeten. Hvis du går ud på badeværelset, og der er fyldt med vand, så er det første, man gør, at slukke for vandhanen, og så tørre op bagefter. Sådan skal vi også tænke med det problem, vi står overfor i dag.